Yo, Gia, check the hood, man. Check the hood, straight out of Copenhagen, man. Det er som om jeg allerede ligger i en kiste. Når jeg loller mit hashish og det skunky grønne. Jeg arbejder bare på at implementere mine fucking drømme. For i de mest skiftede inficerede søer laver de smukkeste svaner. Jeg er ingenting værd for. Jeg bringer dig ikke de choppede op baner. De hotteste damer eller middelmodigt kolde champagne. For den sag skyld farve billeder i hovedet. Klar som akryl. Malerier visse folk alt for længe pillet ved min klode. Jeg genbruger min skal med en syl. Hvad er det jeg siger? Sensitiviserer min sjæl til den er afdemoniseret. Jeg går ud med et brag, det som I ser. En fugazi, crazy, javelsk inficeret kram. Der spiller hård på overfladen, og som i virkeligheden bare har behov for et kram. Jeg får et fra min mor, et halv hjertet fra min far. Spiller smart med cigar for at kompensere for den mandighed jeg ikke har. Forsøger trods hårdheden at bygge den op. I stedet for hele tiden at gå så stygt amok. Spiller spillet diplomatisk og strategisk. Tilved med den hashish, den har ledt mit liv mod tåbelige veje. Og siden jeg er kvittet, har ingen kunnet håne min så seje. Finpusset komplekse og vel overvejet rimstruktur. Oven i købet, så er min frisyr stusset og sexet, hvilket er synonym. Men nu er det min tur til at ramme dig med en kobras præcision. Og jeg vil tro, der er en kujon eller rival, der får sin høls spid så fatalt. Til vedkommende lyder så galt. For nu indebærer jeg alt, der får mig en mand. Blandt andet en gorillas overtrufne slag og en stilart, der fjerner mugtende lag. Jeg er min dyb så psykoanalyseret rådskab. Jeg har en herre soldater, jeg alle holder af. Forvandler dem alle til anaconda morder. Så kom til snoren, der kvæler din hals. For stolen er der fjernet med et chimpanse spark. Jeg får lyst til at danse snart. Har trang til at få tæsk af en panser snart. Og jeg nøjes der bare, men ikke mit skab. En skalle for et hært, en skalle der beskytter min hjerne. Når musikken ophører, så taber alle. Og jeg får en klapsalve. Og jeg er ligeglad for livet af en dårlig vits, der får mig til at græde og tude. Når jeg ser børn, der konsumerer pis, det er rædselsfuldt. Jeg observerer gaden og tænder min smøg. Betragter de børn, der ryger PCP-røg. Jeg har selv været der, gudskelov er det nu Allah, der bærer mig. Har lukket for portalen til satan. Og for volden er nu bare en tag. Talende laban, der ønsker at opløfte de køliggjorte unge, der kun kan føle sorte. Tunge røg skyer deres venstre højre lunge. Så når I tyrer til pinden og prøver at influere dem ved at sende dem til et kærligt sted. For alt andet lort er jeg færdig med. Yeah, straight out of Aabenraa psykiatrisk afdeling. Det er sådan vi kører stilen.